I tekst 23 af Koranen blev det op i to dele, henholdsvis Sura 24 og Sura 33. Sura 24 fortæller om, hvordan de mandlige muslimer holder sig rene i den forstand, at de ikke skal kigge på de kvindelige muslimer, da de skal holde deres krop for sig selv. Og Gud ved, hvad de foretager sig. Hvorimod i Sura 33 tales der om profetens kvinder, ikke som alle de andre muslimske kvinder, og derfor må de ikke bare gå på gaden, som det passer. Og her beskrives jo så, hvordan man kommunikerer med de muslimske kvinder, nemlig hvis man konserverer med nogle af profetens kvinder, eller spørger dem om noget, så beder man om det fra den anden side af et forhæng, da det er mere renhjertet, beskrives det i Koranen. Og netop her, hvor at muslimerne de begynder at tolke på forskellige måder, om det er tørklædet for ansigtet, Koranen beskriver, eller om det er en skillevæg for at kunne konversere ind i moskeen. I tekst 24, som har overskriften af tørklædet, det er malplaceret i Danmark, den handler om, at Amina Tønsen, han er konverteret til islam, og at i Danmark måtte andre mennesker ikke se muslimkvindens hår. I dag bruger de tørklædet til sådan bøn og vejret, og ifølge Koranen, der har man tørklædet på for ikke at blive forulempet. Men i dag så bliver man meget nedstirret og marginaliseret ved sådan at bære det. I nogle kulturer bliver konvertitter udelukket på grund af deres praktiske udklædning. Og en god muslim, han bliver opfattet som en, der følger alle regler, men sådan er det i islam også en god muslim, selvom de klæder sig anderledes. Og i tekst 25 er overskriften uden tørklæde er helvede nær, som er skrevet af imam Sheikh Raith Haleh, som befinder sig i Libanon. Og den handler om o profet, så til din hustru, din døtre og de muslimske kvinder, og de skal forlænge deres klæder, således at de ikke kan blive genkendt eller generet. Din Gud er mild og barmhjertig. Det er noget, som er blevet sagt i en guddommelig ordre. Og en mand kan ikke være hverken troende muslim, samtidig påbyde kvinderne i ens hus at følge Allahs påbud. Ja, og muslimer de kom til Nordeuropa, for det første på grund af mangel på arbejdskraft, og i begyndelsen så var immigranternes eneste formål at tjene penge, og senere så kunne rejse tilbage til deres hjemland og forsørge deres familie. Og man prøvede egentlig ikke at blande sig for meget i det danske samfund, men det var meget uundgåeligt, at man så fik børn, som kom i danske skoler, og så blev integreret og lærte det danske sprog, og så kom i kontakt med danske børn og fik sådan indtaget de her danske normer og værdier. Og en kontakt med det europæiske samfund, der gjorde islam mere tydelig i Europa, såvel som i Danmark. Og med det som følge har man så skabt det såkaldte Euro-islam, som jo netop er det her, hvor islamister de kommer til, eller ikke islamister, men folk fra islam og muslimer, de så kommer til Europa og bliver integreret i de samfund, de så lever i. Og problemet er så her, at muslimer de derfor tilpasser sig til det nuværende land, de befinder sig i, ergo de bryder så Koranen ifølge Sheikh Raith Haleh. Han understreger sig i teksten den vigtighed, der ligger i, at alle kvinder skal tildækkes helt, således at man intet kan se. Og det begrunder han så ved at sige, at Allahs befalinger skal følges lige meget, hvor du er i verden. Og det leder jo så til den europæiske tildækning, som Sheikh Raith også er stærkt imod, i det der går imod Allahs ord om, at kvinder skal tildækkes. Og de er så satans instrument, og de lokker mænd ved at vise deres hud og kropsbygning frem. Og i færd med det så nævner Allah så, at det er mændenes ansvar om, hvorvidt de vil forblive en troende muslim, at påbyde kvinderne i mændenes hus om at følge Allahs påbud. Og det viser lidt, det viser sådan noget af mandens rolle i islam, hvor alle kender godt den rolle, hvor hvis man går ned i teksten, så ser man så tydeligt, at han viser aggressivitet over for folks uforståenhed om, hvorvidt man skal beklæde sig, og at kvinderne skal tildække sig foran deres mænd. Og en kvinde skal overdrive deres beklædning og ikke vise sig frem, for eksempel ved at gå til frisøren, bruge sminke og pynser. Tværtimod. Og hvis folk er uenige, jeg sørger ved Allah, at de ikke kommer i himlen. Hele den her debat, den er en klar bevis på kontrasterne mellem de stærke konservative muslimer og Euro-islam. I det de stærke konservative muslimer mener, at man som troende muslim skal adlyde Allahs påbud, og ikke som Euro-islam og tilpasse sig til det land, man nu er i. Hans endelige advarsel, det er, at der går ud til alle Euro-islamer, er, at de skal passe på med at gå imod Allahs ord, i det de så vil ende i helvede.